Vi er stolte af at kunne levere tryghed, gennemsigtighed og ordentlighed til vores danske bilforhandlere. Dansk Motormands blev grundlagt i 2018 i februar måned. Virksomheden er en administrativ virksomhed, en partner til bilforhandlerne derude, som gør deres hverdag nemmere. Vi forsøger hele tiden at gøre bilforhandlerne gode ved at udvikle nogle systemer. Det er også derfor, vi har vores egen udviklingsafdeling, så vi hele tiden kan opdatere den her software, som vi nu har bygget hele vores forretning på. I den her software der har vi så vores produkter, der hedder leasing, registreringsafgifter og bilimport. Det vi kan, det er via vores dygtige afgiftsteam og vores eksperter, jamen så kan vi komme frem til den korrekte registreringsafgift på en nem og simpel måde for bilforhandleren. Så det vil simpelthen sige, at forhandleren han smider simpelthen et stelnummer og kilometertal ind i vores system. Så tager vi over og laver en komplet beregning til dem. Og så er det egentlig os, der er indberettet til Motorstyrelsen. Samtidig med, at det er også os, der tager risikoen på den her beregning. Det skulle jo gerne give forhandlerne ro til at kunne koncentrere sig om deres kerneforretninger. Så vi prøver at trække de lidt kedelige ting væk fra deres bord, og så sørge for, at de kan performe på den anden del. Det er jo egentlig det, der er hele tanken bag det, kan man sige. At man ikke skal tænke på efterregulering overhovedet, at man kan sove trygt om natten. Ja, men det handler om at gøre tingene enkelt, og så gøre tingene ordentligt. Jeg har sådan lidt et motto, der siger, at der skal ikke være noget at komme efter. Den måde, som vi gør det på, det er simpelthen at have nogle dygtige mennesker bag vores system, som laver de her beregninger her. Og så hele tiden være med i alt, hvad der sker, både på markedet, men også i lovgivningen inden for registreringsafgiftsområdet. Og have det mindset, det gør i hvert fald, at man kommer et rigtig langt stykke hen ad vejen. Altså, der er ingen dårlige undskyldninger for ikke at gøre det rigtigt.